Hej og velkommen til Kronisk Natur. I dag der er jeg ude og gå mig en lille tur her på Bornholm. Jeg har været en tur i Kirkeby, som I skal se lidt omkring det gamle landskab, der er der. Og lige nu der er jeg ude ved noget, der hedder Suse Å. Eller ikke lige selve åen, men tæt på Suse Å, som havner ud mod vandet. Jeg står faktisk nede ved Suse stranden og gået mig en tur her. Der skulle lige lidt ekstra skridt på. Men det har været en rigtig, rigtig fantastisk tur, og jeg håber, at du nyder at se den her video. Nu er det jo ved at være efterår, så har jeg masser af svampe. Jeg har jo ingen anelse om, hvilken svamp det her er. Men nu prøver jeg lige at se, om jeg kan finde det, vi kigger på. Det er min telefon. Så prøver jeg at finde den, der hedder. Og så siger jeg, tag et billede. Og så prøver jeg lige at gå tæt på. Og så tager jeg et billede af den. Ja, det er okay. Så trykker jeg der. Så tager jeg den der funktion, hvad så jeg? Og så går den i gang med at søge. Og den plejer at være på første. Det ligner den utrolig godt, synes jeg. Ja. Og hvad er så det her for en? Det er en vedtrangshat. Den vælger jeg lige. Og så har jeg godkendt, at jeg har set den art lige her. Og det kommer så ind på artslisterne direkte ind. Så det er jo ret fedt faktisk også, at man på den her måde kan vise andre, hvad man har set, så man kan holde øje med de forskellige arters udvikling. Jeg har andre apps, som jeg bruger ude i naturen. Jeg har den, der hedder Arter.dk og en DOF, nogle fugle-apps, og så har jeg en ude på mit skrivebord, der hedder Merlin, som hurtigt kan vise mig, eller lytte til fuglene, og finde ud af, hvilken fugl er det, jeg hører. Jeg bruger det, hvis jeg ikke kan genkende fuglen. Jeg bruger det også, hvis jeg skal sige, det der, den lyd, det tror jeg er den. Og så får jeg lige den app til at fortælle mig, det var den, eller det var ikke den. Og så har jeg også en mulighed for at slå fuglen op og sige, når man blåmejse, for eksempel. Og så kan jeg se, den ser sådan ud. Så jeg skal lede efter en lille fugl. Og den sidder sådan cirka 1 meter oppe i træerne eller lidt højere, og nogle gange kan den godt komme ned på jorden, og den ser sådan ud i forhold til musvitten og så videre og så videre. Så har jeg en idé om den her lyd, den skal jeg lede efter, og den er så stor. Eller lille, eller hvad det nu er. Det synes jeg også er en fed funktion, jeg bruger ret ofte. Ej, der er kolort. Det lyder meget, meget entusiastisk at sige, ej, der er kolort. Men det er det sådan set også. Nå. Nu har jeg ikke fået mine handsker med her. Ja. Jeg leder efter en gren eller noget andet, som jeg lige kan bruge til at pille i kolorten med. Og hvorfor vil jeg så pille i den her kolort? Det vil jeg simpelthen, fordi at der kan være nogle ret fede biller. Nu ser den her kolort lidt frisk ud, så det er måske ikke så stor sandsynlighed. Der er lidt myrer.
Der er ikke rigtig noget i den her, som er værd at råbe hurra for. Men jeg har jo min kabinescooter, og den kalder jeg for en blak-røde møgbille. For det er der faktisk også en bille, der hedder, og den lever i ko- og hestelort. Jeg kunne se, at det der var en kolort, fordi der ikke var så mange fiber i den. Hestelort har mange fiber, ret meget hø, eller hvad den nu har spist, som mere travlet, og egentlig også nemmere at åbne. Det er sgu fedt at gå i det her landskab, hvor man kan se, at der er lidt granitstykker, der tipper op over jordkanten, eller det er jo nok nærmere jorden, der er røget oven på granitstykkerne med tiden. Så er jeg kommet ud til et lidt mere åbent stykke landskab. Og der er jo noget af det der fede, at der er masser af naturens glæde. Brumbær, de ser godt nok lidt kedelige ud lige nu. De er lidt røde, men her der har vi masser af æbler. Og da de er på offentlig grund, så må man godt tage dem. Så jeg tror, jeg prøver at nappe et æble eller to og tage med mig på turen. Og de er lidt småsure, de æbler her, så ja. Men jeg spiser det her på nær det her stykke, det gider jeg ikke. Så jeg har taget et, men ja, det er jo fedt med gratis mad. Ja, man må jo sige, det er et gammelt landskab, jeg går med her. Jeg kan skæve over 100.000 millioner år. Kan jeg skrave hen, eller skræve? Skræve, tror jeg, det hedder. Det er svært sprog. Men jeg kan stå i det med det ene ben for flere millioner år siden, og så det andet ben for ikke så længe siden. Ikke så længe siden, det er jo længere end min levetid, men stadigvæk, det er jo helt vildt, det her. Derovre, der kan vi se min kabinescooter. Ja, ved Sose hedder det S-O-S-E. For der skulle være en å, men det er ikke lige her. Men vi er på vej ned mod stranden ved Sose. Så lad os se, hvordan det ser ud hernede. Det blæser jo som sagt, og en del hernede ved vandet, så jeg ved ikke, hvordan lyden den bliver, men lad os se, hvad der sker.
Før på turen, der så vi jo de her svampe i Åkirkeby også. Jeg kan godt nok se, at de kan blive store. Jeg så et billede af en, der viste sin hånd ved siden af. At de var faktisk større end hans hånd. Ja, det er jo helt vildt. Jeg tror faktisk, at der er noget, der kommer frem hernede. Selve stranden. Så lad os se, om jeg kommer helt ud til stranden. Jeg går over på kyststien nu. Det ser sørme sådan ud. Det bliver fedt. Nede at gå i sandkanten. Ja, det går nedad det her. Som I kan se. Det går ikke så hurtigt. Jeg skal jo helst ikke falde. Selvom det vil se måske sjovt ud på video, så er det ikke et mål for mig. Især fordi jeg er ikke andre mennesker her, så hvis jeg ligger og render rundt her, så er der jo ikke nogen til at hjælpe mig. Og det ville ikke være så smart. Okay, jeg kan vælge at gå ned til selve stranden, men jeg kan også vælge at fortsætte af kyststien. Jeg vælger kyststien. Fed lille tur ned mod stranden her. Jeg kan lige få lov til at kigge lidt ud over vandet. Kom ud og ser, hvordan græsset holder på sandet herude ved klitterne. Altså, det er jo ingenting i forhold til meget længere vestpå over i Jylland, men det er nu stadigvæk rimelig fedt, det her. Det var så det for denne her video. Jeg håber, I nød den. Husk at like og subscribe og alt det der. Hvorfor siger jeg det? Jo, det gør jeg simpelthen, fordi at ved I gør det, så får jeg mulighed for at få den her video ud til endnu flere. Og endnu flere og endnu flere. Det er den måde, at jeg kan få den her YouTube-kanal til at gro. Grunden til, at jeg har den her YouTube-kanal, det er for at vise, at man godt kan være kronisk syg, have nogle udfordringer, men hvordan man kan håndtere det på forskellige måder. Jeg vælger at bruge naturen. Det har jeg fundet er en rigtig god måde for mig. Jeg kommer ud og rører mig. Jeg oplever vinden og vejret og kulden og blæsten og de forskellige insekter og fugle og biller og ja, alt mulige forskellige ting oplever jeg på min tur. Samtidig med at jeg rører mig, samtidig med at jeg kommer ud i mærkelige stillinger, fordi jeg skal lige pludselig gå under en gren. Der har en masse fede fordele ved det her at gå ud i naturen.